Hej venner, og velkommen til en video, hvor Sule han viser part 1 af hans kæmpe arena grind til Champions Arena. Det her er altså fra 4.000 til 4.500 point, og der er sindssygt mange fede games, og det er altså alt sammen foregået på hans stream. Hvis I ikke allerede gør det, venner, så husk at sub til hans kanal. Husk at bruge hans kode i iTunes-shoppen, det er altså kode Sule. Og så, så tænker jeg nok, hvorfor filen er Sule ikke i introen i dag. Det er simpelthen fordi mig, hans famøse romertrøje, har lige overtaget i dag. Fordi lige nu, der er Sule altså stadig i gang med at grind sig selv til Champion Arena. Så jeg har altså overtaget introen. Og husk lige at skrive kommentaren, hvis jeg er bedre til at lave introen end Sule. Det ved I jo godt, det er jeg jo. Så nyd video. Yep, det her det er mere normalt. Der har vi den chat. Maybe en god dead side rotation her, kunne nogle tricks. Lad os prøve at teste IQ'en på lobbyen, der er nogen der følger med. Hej allerede nu. Ja, det er ikke slemt det her. Jamen, der er nogen der skygger os her. Det er der ikke, de løber alle sammen derop. Så vi har her oppe foran til venstre til at løbe videre. Der har man noget ved kvinde. Cracket et liv. Oh, nice. Free kill. Og vi får alle hans loot, alle hans mats. Han havde også en flopper, kan jeg se. Så tager vi med. Og selvfølgelig ikke i stedet for bækket. Skal vi bruge. Gå op her. Muligvis vi kan have for hype på den side her. Det kan vi fandme ikke. Han er fandme højt op. Skal vi ind her. Skal vi lige connecte med ham her. Bum. Op. Jeg tror jeg fik den væk fra ham der, maybe. Jeg går efter et eller andet her. Mats åbenbart. Skal nok gå efter det derude. Jeg håber, så er der lidt mats til os. Det var der ikke. Så skal vi bruge vores flop. Okay, ham der. Bum, bum, bum. Tag mats. Nej, jeg bliver fjerde. Kom op. Han havde ikke så meget. Men fint. Så kan vi lige gennem midten her. Der kommer kill ned på højre siden. Jamen, nå, jeg ikke bliver mats. Pølgeligt. Ned om bag det her, chill her lidt. Lad os lige an for den her. Jeg får fucking stokke far. Killcheck, Jule. Jeg må ikke til at killcheck nu. Det er den ledning her, jeg løfter lige lidt med mus. Hele tiden. Nå, så vil du gerne lege cornfield med mig, hva'? Ja, jeg fucking er født, makker. Han fighter bare videre, han er legit bare ligeglad. Det kunne han måske ikke have været. Han har ikke noget healing eller hvad? Han bruger jeg slet ikke noget. Han har ikke noget healing, jeg ved ikke. Ellers så er han bare virkelig mærkelig. En fake John Wick! Ja, fucking det er forkert John Wick, det er forkert. Git på mand, lad være med. Den vil ikke sætte min væg. Ej. Hvad laver du her i min lobby, altså? Ja, ja. Jeg har brugt så mange flere mats end andre. Jeg har ikke nok til at opføre dem. Det er rigtig sjovt.
Munchy, min ven. Han har rød ring af det, så han går med til lort der. Han er legit så mærkelig. Det kan du bare en god shotgun her. Dude, han er så mærkelig. Altså, det er han bare, men han er også så god. Ja, du er sunget. Han ved det godt. Så har du bare den her psycho shotgun, så du bare i hovedet på mig. Hvad er det for en fucking type, altså? Ej, hvor mange nine skal du lave, mand? Det er som at spille mod Gram i sæson 1, der. Jeg kan ikke huske, hvor Deadside er her. Jeg tror, det er venstre. Ham her, han er altså godt nok bygget hele vejen ind i zonen for mig dog. Mærkelig kone, du lige fik sat der. Det der, jeg prøvede på. Islam er pop, Islam pop. Følg min vej. Ikke helt, det er fint derovre. Nej. Du, det er ikke min væg. Stop med at fucking poppe big, mand. Hvad fanden? Ikke se, om jeg er fucking stormen, mand. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker med det performance mode her. 120 match. Let's go, du er sådan set endnu. 100 match. Hvis jeg har ét billede, altså! Så fucking heldig, din dumme mand. Jeg kan skyde en ud af luften her, hvis jeg er den bedste i hele verden. Skriver jeg, prøver jeg bare min lungs out foran Ilo dyt. Har han svaret? Nope. Ikke det, der ligner. Det er flere gamle fejl. Jeg gik insta live i dag, altså jeg legit stod op. Det var hans forklaring på, hvorfor han ikke svarede. Det var hans musik på live. Ja, men altså, I skal forstå, der er kapløb af hensynsiden, der var. Jul, det jeg gør ikke. Jeg skal lige, jeg skal lige bruge lyd. Jeg har fuld liv. Jeg har virkelig ikke fuld liv, mand. Nå, hun er vildt. Dyt, altså, fuck. At komme til at hige i solo, det er lidt svært. Det er en... Løb, løb, løb. Så er mand, dude, vi skal hjælpe med den her. Der er også nogen på mig. Jeg prøver om peber. Ej. Der er nogen omkring, der hvor vi kom fra. Ja, jeg har peber på sidst. Ja. Sidst. Jeg sidder ind. Han er parkeret ind. Der er en bil, de er imod os. Det
putte på en vestdækken lige nu. Det er der. Jeg har ikke klippet. Yep, jeg tænkte nok, at han ville gøre det på et tidspunkt. Læg dig! Sygt skud, my man, han lige ramte der. Jeg har talt hårdt lige her. Shit on. Jeg fik ikke metal. Jamen, den er så dum, den shotgun her. What? Hej, hej. Lige for nu har jeg i hvert fald. Connect det herovre. Spille lang igen. Nice. Nice, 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 nice.